Velkommen. Vi befinder os i dag i Horsens, og i Horsens, der kan man komme i fængsel. Men det er jo selvfølgelig ikke taget til Horsens for. Vi skal nemlig ind og se Danmarks Industrimuseum. Og det er et af de eneste af sin art, der i hvert fald har en så bred samling, som stedet her det har. Så må vi se. Nu er vi lige ved at være her. Jeg kan se, at John han står klar til at tage imod os. Kom med. Hej John. Hej. Tak fordi vi må komme. Tak. I skal altid være velkomne på Industrimuseet i Horsens. Værsgo. Det glæder vi os til. Tak. Hold op. Hvad er Industrimuseet egentlig, John? Ja, det er jo et museum for, kan man sige, industrisamfundet. Ja. Den udvikling, der har været siden 1850, hvor Danmark blev industrialiseret. Og vi holder jo til en rigtig smuk bygning, nemlig Horsens gamle elektricitetsværk fra 1906. Så vi går ind i maskinsalen. Her der har vi så vores knallertværksted, og der kan man samle en pukknaller. Det er et nyt initiativ, vi tog sidste år, og det er vældig populært ved børn og unge mennesker. Og nu synes jeg, at du skulle ind sammen med David og prøve på at samle sådan en motor. Jo. God fornøjelse. Jo, tak. Så må vi se, om det kan lykkes mig at samle en Puk Maxi-motor. Hej David. Goddag. Tak fordi vi måtte komme. Jamen selvfølgelig. Selvfølgelig må I det. Det er dit værksted, det her. Det er mit værksted. Det er, altså, vi kalder det jo børnenes knallertværksted, som vi har lavet, fordi vi jo har en masse motorer på museet, og vi gerne vil formidle, hvordan motoren den virker. Og så sagde vi til os selv, jamen, hvordan har vi egentlig selv fundet ud af, hvordan motoren virker? Det har vi fundet ud af ved at skille en Puk Maxi-motor af, dengang vi var unge. Og det vil vi gerne give børnene muligheden for os. Og så kan vi selvfølgelig ikke slippe ungerne løs med topnøgler og værktøj og så hele. Så vi har fået 3D-printet nogle kopier af Puk Maxi-motoren, som er børnevenlige, og som man kan samle. De samles med magneter, så man kan samle og skille dem af uden værktøj. Så det har vi tænkt os at udsætte dig for. Jo, så må vi se, om jeg kan begå mig på og du kan niveau. Ja. Ja. Den bedste tid indtil nu, det er, der er vi under et minut. Nej, du skal ikke begynde at sætte mig under. Nu stresser jeg. Før der ikke var tid på mit i hovedet, så der er jo pres på, ikke? Jeg skal lige se, hvordan den er samlet først. Ja, det er mange år siden, jeg har pillet en Puk Maxi. Men du har pillet en Puk Maxi? Nej, ikke rigtigt. Jeg har kigget på en. Lidt ligesom nu. Ja. Jeg har ikke lige stået sådan og iagttaget den. Nu er jeg jo så heldig. I har jo været lidt flinke at lægge brugsanvisning. Ej, vi er jo flinke, ikke? Og det er jo lige nok også for, vi har givet alle navnene støbt ind, ikke? Ja. Så det, der er jo også en formål med øvelsen, det er jo, at man lige får sat ord på. Det tror vi jo, det kan være med til at afmystificere det for mange. Hvis man lige ved, hvad karburatoren er, og topstykket og cylinderen, så er det ikke en fuldstændig fremmed verden, man træder ind i. Ikke? Jeg har set faktisk en video, der lå på YouTube, med nogle børn, der var hernede, som samlede den uden den der. Altså, hvor de bare gik hen. Den er lavet sådan rimelig intuitivt. Det er noget af det nemmeste i verden, men jeg vil sige, det den er lavet sådan rimelig intuitivt, ikke? Så den kan ligesom kun klikke på de måder, som den skal sidde. Ikke? Nu skal jeg kigge godt efter, når du skal lade den ad. Jeg har ikke set nogen unge følge en opskrift endnu. De kører selvfølgelig bare på, ikke? Åh nej. Jeg har så rullet mig ind i. Kan du selv samle den her? Ja, det kan jeg godt. På under et minut? Det kan jeg godt. Jeg har ikke taget tid på mig selv endnu, faktisk. Ja, vi venter lige. Det var da godt nok. Okay. Så ligger de der, ikke? Ja. Har du stopuret med? Ja, jeg tror, jeg har. Nej, jeg når det ikke på så kort tid. Der. Det tror jeg ikke. Jeg står allerede sådan her lige og... Lad os se, vi har ikke engang fået skilt den der helt fra hinanden. Nej.
Okay, nu gjorde du det rigtig kompliceret. Nu røg slingkoblingen. Nu tror jeg, at den her over, den bliver gavnlig. Så kommer jeg til at bruge det første en minut på den her. På opskriften. Men hvad tænker du sådan, at børn de tænker, når de står her? Jamen, de kører bare på. Altså, de går bare i gang med at samle. Ikke? Det er jo bare et avanceret form for puslespil. Ikke? Så det, vi bare prøver at bygge på, det er jo lidt viden om motorerne. Ikke? Og det, at de rent faktisk, at man kan få de forskellige ting til at bevæge sig. Ikke? Så man kan få stemplet til at køre frem og tilbage. Så det er sådan det er jo et godt pædagogisk værktøj til at åbne sådan en motorverden op for børnene. Ikke? Og så er det bare skægt at hægte sig lidt på det ned, den der Puma Maxi-nostalgi, der også er i tiden. Ikke? Altså, da vi lavede udstillingen, der efterlyste vi folks egne Puma Maxi-billeder. Og vi endte jo i sådan en mailstorm. Min mailboks gik ned, fordi der kom så mange mails ind. Så vi endte med at få over 10.000 mails ind med folks egne Puma Maxi-billeder. Så der er jo sådan en enorm nostalgi i tiden over lige præcis sådan en størrelse der, ikke? Så halvdelen af tiden herinde, så er det jo faktisk voksne, der står og piller, ikke? Hvordan kan det være, at det lige blev en Puma Maxi, I valgte at have her i udstillingen? Ja, men det er jo, fordi det er jo en del af vores egen nostalgi, kan man sige, ikke? Så det er jo altid en god motor, når man gerne vil lære nogen noget, at man lige har sådan et par nostalgikroger, så binde det op på, ikke? Så det var det, så kunne vi jo godt se, at den var populær, ikke? Så det spekulerer vi selvfølgelig også i. Ja, og jeg står og spekulerer på, hvordan jeg skal samle den her. Ja, der er... Skal vi bare klø på, eller hvordan tænker du? Det synes jeg. Ja, jeg tror ikke lige, jeg slår rekorden i dag, Maja Lindrum. Dem, der har lavet den på under et minut, de har vel haft noget tid til at øve sig lidt i, eller prøvet det før. Ja, ja. Til åbningen, der havde vi besøg af en lokal Pugmaxi-klub, Rævehalerne. Og der vores praktikant Charlotte, hun havde øvet sig i rigtig lang tid op til, ja. Fordi hun ville jo rigtig gerne tæve nogle af de her knaldertfyre, ikke? Så, men det lykkedes faktisk ikke. Han tog hende lige med et minut, ikke? Eller lige med et sekund. Ja. Så man var tæt på. Okay, jamen... Ved du hvad, David, så tror jeg bare, at jeg lige stille vil prøve at kaste mig ud i det. Ja, det må være den første del, den her, når jeg så, du skilte den ad. Jeg tror, det er et godt bud. Og så kunne det være sådan noget i den der stil, og er du ved at lege med stopbordet? Nu kan jeg stå og lege mig med. Ej, for sådan du kan næsten... Den har faktisk en rækkefølge her, ikke? Spørgsmålet er, om den her, den skal nok være inde i mellem indgang. Eller hvad? Er det jo rigtigt, det her? Nej. Jeg tror bare, du skal have den der nede først. Krumtappen og stemplet. Ja, det er vist tydeligt, at... den her også en... Jeg ved ikke engang, om jeg ved, den her er rigtigt. Sådan der. Vi skulle have samlet en mod, det er lidt snyd, du kender den jo, så vi kan ikke engang... Men så skal man også man skal holde sig væk, når der er folk, der samler den, ikke? Ja. Så man selv får lov. Ja, det er rigtigt, det er rigtigt. Det er ligesom med ungerne, ikke? Jeg skal ikke gøre arbejde for dem. Det er ikke helt... jeg vil ikke køre på den her pug indtil videre i hvert fald. Det så meget nemmere ud på YouTube. Ja, de knægte derinde. Ja, de var, der var to piger. Der var to piger, der gjorde det også. De kører også. Det var faktisk en pigeknaller, da den blev præsenteret på Grænsen. Det der, det er sgu ikke helt... det så meget nemmere ud, da de har øvet sig. Det er ret sikker på. Det må have været en konkurrence i at gøre det på et minut. Ja, jeg tror, de har øvet noget. Og der er også udlagte dele. Ja, ja. Men selve den her del, jeg kan godt se, at der er ikke ret mange dele. Det er helt pinligt, det her. Okay, så må vi lige tage fra det skjold. Det hænger lige på. Hvis vi går ned til... Jeg tror, du skal sætte dem på i op. I... Ja, nemlig. Og så gør så det... Så kan man bygge på det. Så holder den bedre på. Så gør det lidt nemmere. Hold da op. Det her er sådan en video, der kommer til at blive spolet for, at den, den kommer til at give mening. Men her skal der ikke være noget på. Er det virkelig så simpelt som det her? Nej, det er lige med rækkefølgen, når du sætter dem på. Ja. Men de kan hæfte på. Krumtop. Og heller ikke den her. Nej.
Okay, ja, det, man kan simpelthen følge den slavisk. Ja, okay. Ja, det kan man. Fint. Det kan man. Okay. Men den her, det er så nummer to. Det er det. Oh my god. 10 timer senere, så står vi her stadigvæk. Er det ikke sådan? Nå, det, ja. Okay. Og så tager vi motorblokken. Det er nemlig forudsætningen, ja. Skal du få det alt det andet på? Hold det op. Okay. Jeg har ikke samlet den på den mod. Så er den før. Nej. Sådan. Ja. Så skrev det frem af. Ja, jeg skulle lige have lidt... der var lidt startvanskeligt. Ja, ja. Og så nummer 4. Det er... den her. Tændingen, ja. Tændingen. Og... den... det ser rigtig ud, ja. Der. Og så tager vi svinghjulet. Jeg tager den lige. Ah, der er lige sådan nogle små... så swooper den lige på plads med magneten. Der. Ja, så begynder der ske noget i mekanismen her. Så kan du se stemplet, der kører frem og tilbage. Yes. Ej, okay, jeg ved ikke, jeg kunne ikke... det var godt, du lige havde den der, eller så... så er vi virkelig stået her hele aften til midnat. Hvorfor... sådan der, ja. Ah, yes. Ja, ja, det skal, vi skal have puk-mærket frem, ikke? Lige præcis. Det er altså ikke, det var jeg slet ikke, så ja, lige nu der handler det bare om at få den samlet, den her. Det er det, det handler om. Okay, så kommer vi til nummer 7. Yes. Den så er det skyndkoblingen. Og den... okay. Det var da utroligt... kan I selv producere de her motorer i... ja, vi har fået dem lavet ved et firma, der, ja. Der har lavet 3D-print-tegningen for os, ikke? Ja. Så, og så har de printet et skolesæt til os, et klassesæt, så vi kan have klasser igennem hernede. Så, så vi er blevet booket op af 10. klasse ja, og tekniske skoler. Og, ja, så vi har ned og prøve kræfter med det. Ja, ja. Ja, jeg kan godt forstå det. Jeg synes da også, at det er en fin måde, fordi lige de her to dele, det er dem, jeg kender på en knallert. Ja. Og det ved du godt nok med tun, ja. Kan man sige. Godt. Vi har også lidt stemplet her selvfølgelig. Vi havde overvejet, om det skulle ligges ind, ikke? I 3D-print, men... nå, det kunne man ja, man kunne godt lave nogle modifikationer, men ja. Nu skal vi skal jo valgt opbyggelige, ikke? På et museum. Jo, jo. Vi kunne ikke lære folk at tune deres knallerne. Nej, det er lige præcis. den må de selv regne ud. Det ville politiet heller ikke blive så glad for, tror jeg. Jeg ved ikke, om jeg samler det i den rigtige rækkefølge nu, David. Nu prøver jeg bare lige efter intuition. Det ser rigtigt ud. Det er bare lige at finde der. Ja. Ja. Og så kommer vi... ja, det er også den her, det er benzin, ikke? Jo, det er det. Yes. Dem kender jeg lige, de tre ting her. Men alt det andet, der kan du også tune den, uden vi skal sige for. Ja, ja, det er det. Der kunne man forøge benzin. Ja, ja. Den her, ja. Du er også lige for den tid, hvor man leger med det. Men og så kan du se, så mangler hele fordelen her. Eller den forreste del med cylinder og topstykke. Ja, nu, det var godt lige gav mig et lille tip hint. Og det er så på... ja, det er før du kan sætte karburatoren på. Skal jeg virkelig til at samle alt det her, før jeg kan sætte den der på? Yes. Okay, og det er det yderste. Er den... kan jeg ja, den anden lige hæft. På. Vi kommer til at spole hurtigt på det. Så kan jeg slå den på en minut, hvis der lige spoler super hurtigt. Men når du har den, når den så er der første gang. Ja, så begynder man lige at få hang-off-it. Ja, yes. Ej, jeg skal godt lige, det er lidt svært at holde fokus på alt her. Ja, det er det. Men den sidder ikke helt rigtigt med hullerne. Det er godt se, at hullerne de sidder hernede. I forhold til de der to. Det, er det, det kan være, der er nogen, der har byttet rundt på dem. Det vil jo... Ej, så står du og giver mig en defekt motor at samle, så delene. Hvis de ikke... men... nej, det er, fordi... det er det samme. Ja, ja. Det er den der vej. Ah! Så. Og så er det bare... og den der. Okay. Fint. Okay, tak. Så fik vi lige hæfter ind i topstykket. Så fik vi lige opklaret mysteriet. Ja, ja. Sådan. Så begynder det tingene lige nu. Yes. Ja, vi er ikke helt i mål endnu. Vi er ikke helt i mål nu. Det er tæt på. Sådan der.
Og så kobler vi... Det er ikke rigtigt. Så siger du yes, og så er vi alligevel ikke ved at være der. Din kameramand står hjemme. Sådan. Tak. Yes. Ej, jeg fik lidt hjem. Det var lidt... Vi skulle have haft min praktikant Charlotte til at stå her, ikke? Hun ville bare... Ja. Hun gjorde igennem. Jeg er i hvert fald glad for, at jeg lige havde jer to ved min side. Ja. Men det tog ikke 5 minutter, så nej, til gengæld. Det gør det ikke. Det men det var lidt, du hyldte mig lidt ud af den, da du sagde, at rekorden er på 1 minut. Så hvis der er nogen, der har mod på at prøve at slå den, så hvad skulle komme herud? Det... Hold da op. Ja. Ja, det var en sjov lille ting lige at prøve. Jamen det var godt. Ja. Det var godt. Er der sådan en anden herinde, som børn de godt kan, ja, kan lide? Ja, man sidder og laver, de aller yngste, de sidder og laver lidt Puk Maxi-tegninger, ikke? Nå, det er også... Og så plejer forældrene også lige at fotografere ungerne på Puk Maxi. Nu kommer der lige en forvokset baby her på Pukken. Ja. Ja, det er også sjovt. Okay, så det er lige lidt til Facebook. Det har været til Facebook, ikke? Det kan vi se, når folk de tagger os. Så tagger de inde på Puk Maxi. Det var en god gammel dag. Har du selv kørt rundt på Puk Maxi før? Jeg havde en kammerat, der havde en Puk Maxi, og han havde hans far havde et værksted, hvor der var et fadelsanlæg i. Så der tilbragte vi en del tid. Så jeg kender godt den. Yeah, jeg kender godt en Puk Maxi. Ja, okay. Ja, det er sjovt. Det må man godt nok sige. Men en fed lille ting, I har opbygget hernede. Ja, det er sådan til at supplere maskinhallen, ikke? Så, ja. Så man kan gå lidt mere i dybden med motoren. Og så er der noget herude til alle aldre, kan man sige. Ja, det er der nemlig. Det er der nemlig. Det er jo fantastisk. Ja. Men så var det måske det, der lige var herinde, sådan... Ja. Nu fik vi i hvert fald prøvet det. Det var lige til at få svede på. Ja, du skulle aldrig nogensinde have sagt det der med 1 minut. Det fjernede helt min selvtillid. Så blev jeg sgu nervøs inden. For så havde jeg lige pludselig noget, jeg skulle leve op til. Ja, det er rigtigt. Det er rigtigt. Og når man så har set de her børn på YouTube, der bare står... Ja. Jeg skulle måske have nærstuderet den, inden jeg kastede mig ud i den her udfordring. Jeg tror, det havde været en luskede måde at gøre det på, ikke? Ja, det kunne det have været. Men nu fik du da en til en. Så, ja. Hvad er det for en bil, du går og gemmer derovre? Jamen, det er jo vores gode Volvo, som vores direktør, han kører rundt i. Er det rigtigt? Han var til møde over på Mærsk. I kan se, der er Industrimuseums reklamer på siderne. Ej, hvor fantastisk. Så den tøffer vi rundt i fra tid til anden. Det er en fantastisk iøjnefaldende reklamesøjle, kan man sige. Jamen, det er det. Og den er i super god stand. Den har haft en ejer, som har haft den hele vejen fra 1965, og så til da han afleder den her i 2008. Og han var flymekaniker over ved Københavns Lufthavn. Ja. Så den er blevet vedligeholdt efter alle kunstens regler. Så, så den er super, super flot, og den bedste måde at vedligeholde sådan noget på, det er jo faktisk at køre med det. Ikke? Ja. Det er først, når ting de står stille, at det forgår. Ja, så det er vores argument for at køre lidt rundt i Horsens og omegn, og så en gang imellem til København. Ikke? Det lyder for at vise flaget frem. Ja, lige præcis. Er I egentlig ikke sådan det eneste af sin art, altså i Danmark, kan man sige? Jo, altså der er jo andre, der beskæftiger sig med industrihistorie. Ikke? Der er et teknisk museum i Helsingør, vores gode kollegaer deroppe. Så er der nogle andre tekniske museer, men altså sådan selve bredden i at beskæftige sig med industrisamfund, altså hvor vi har motorer og maskinhallen, og vi har værksteder, hvor man kan se, hvordan man har arbejdet. Vi har lejligheder, hvor man kan se, hvordan folk har boet. Ikke? Det kan man kun se her. Fedt. Jamen, tusind tak for en lille rundvisning her. Dejligt også lige at se jeres bil. Ja, det er jo sådan for den der årgang, hvor man mere eller mindre bare flyttede stuen ind i bilen. Ikke? Så det er jo sådan en lænestol, man sidder. Man sidder, ja, det var rart og behageligt at køre i trafikken. Ja, man sidder og hopper op og ned, ikke, hvis man kører over humbler. Så den er lidt sjov at køre. Ja, du har selv kørt den, kan jeg høre. Nej, jeg må ikke få lov, fordi min chef han er super god til biler. Og han har renoveret den, og han siger, at hvis han vil ærge sig så meget, hvis jeg laver en bule i den. Ikke? Ja. Så det, den tager han. Ja, det kan være, at du er heldig en dag. Ja, jeg må snige mig til det. Og det er så kan jeg se en gammel
ja, til tankstationen. Nu har jeg selv haft en knallert, hvor, ja, ja, hvor man skulle en FZ50. Ja, det kan de fleste jo huske, ikke? Jo. Hvor, når det var en Suzuki FZ50. Ja. Ja. Hvad havde du selv? Jamen sådan en har jeg også, sådan har en har jeg faktisk også haft. Selvom det var sådan lidt... Det var, eller det var den røde lidt, af dem. Den var malet sort, tror jeg. Og det var for okay. at gøre den lidt mindre piget, for ellers så var det jo sådan lidt en pigeknaller. Ja, ja. Okay. Jeg havde så tun på min. Den gik for det bedste optræk. Den kunne tage en jok i optræk, ja, den jeg havde. Det gør det selvfølgelig lidt bedre, ikke? Men jeg kunne køre der ved siden af min kammerat, som havde en Puch Maxi. Han havde tunet det, han kunne, så den kunne køre 100 km i timen, ikke? Ja, så er det jo ikke... Det er uværdigt at halte efter. Ja. Og det kommer man altså til. Absolut. Men altså her... Når vi har børn her, så får de jo som regel sådan en... nu er det godt, de er lidt større end kædeldragter, den her. Det er lige før, jeg kunne passe den. Ja, det er lige før, du skulle have haft den på. Ja, det skulle jeg næsten have, så tror jeg, det var gået bedre. Men så hopper de sådan en her, ikke? Så man ligesom får lavet sådan en rigtig mekaniker-setting til dem, ikke? Ja, og så får man sådan virkelig the feeling, altså følelsen af det, ikke også? Ja, det gør man. Så når man lige lyner op her, ikke? Det var det, jeg manglede. Det var det der. Ja. Det var derfor, jeg fik svederen på. Det var fordi, jeg ikke lige havde fået jeres fine børnenes knaldværksted. Dem fik jeg jo, jeg fik jo prøvet dem af på mine egne unger. Ja. Det er jo hende, der er her. No. Og hun kunne altså også godt samle dem. Ja, og hun kunne gøre det alene. Uden at kigge på den der... Hun havde også øvet sig lidt med sin far, ikke? Jo. Jeg havde, inden vi åbnede den, der havde jeg den med hjemme, for lige nok at se, hvordan det fungerede, ikke? Hvor svært det var. Og man kunne sætte den til hende. Hun var 5 år på det tidspunkt, og hun kunne godt gennemskue den med opmuntringer. Så, så det var lige for at vurdere, hvad aldersgruppe det var, ikke? Ja. Så er det skægt. Det er en sjov lille ting, I har kørt ind her, kan man sige til det. Ja. Og så er der et lille arbejdsskab. Ja, så er der et arbejdsskab med det her kædedragterne hænger inde. Og så hænger der, så har vi også lige skjult den. Der er en lille ting. Ja, så det var lidt børnenes knaldværksted. Det var lidt det, der hørte til værkstedskulturen. Så jeg synes jo, vi bliver nødt til at have den diskret, ikke? Jo. Og så i forældrehøjde, ja. Men ikke over. Vi havde en længere etisk diskussion i vores faglige gruppe. Ja. Så, og jeg var, om det var lige, hvor jeg, grænsen den gik. Ja, og jeg var den bornerte, der ville have det ene i skabet. Ikke? De andre, de synes, at det måtte de finde sig. Ja, det skulle hænge udenpå her. Ja. Det kan man ikke. Det kan man ikke i 2020, kan man det. Så nu er hun altså, hun er gemt væk. Ja, det var nok også... Jeg fik faktisk en historie fra en mekaniker, en ældre mekaniker, der sagde, at alle dem, der solgte værktøj, altså for 40 år siden, de havde altid sådan nogle frække kalenderer med rundt, når de solgte værktøj, ikke? Og så fik man den, og så havde de to versioner. De havde den rigtig frække, ikke? Og så havde de sådan den lødige. Og den lødige, det var til de der værksteder, hvor det ligesom var modder, der sad og styrede det hele, ikke? Så man var lige inde og lodde stemningen først, og så se, hvem er det, der styrer butikken? Er det farmand, eller er det modder? Og så når det så var modder, så havde man altså lige en lødig. En lille en med. Ja. Så derfor der hang så mange af sådan nogle rundt omkring steder, man kom, sådan kan man sige. Ja, det er værktøjsfabrikanterne. Der simpelthen har haft det med som en handelsvare, ligesom sådan en lille souvenir. Lidt smør. Det var nok ikke det, der gjorde, at folk købte hos dem, men en sjov lille ting, man har haft. Det hjælper sikkert på det. Det var da, den har jeg ikke lige hørt, den der lille værkstedshistorie. Men det giver da lige pludselig god mening, kan man sige. Jo, når de er lige meget så udbredt, ikke? Ja. Og det er de jo stadigvæk, ikke? Det må man sige. Nu er de meget lødige. Men ved du hvad, David, det har været super hyggeligt. Jeg kunne godt tilbringe meget mere tid med dig herinde. Men jeg vil i hvert fald sige tak, fordi jeg lige måtte prøve at lege med motor, og tak, fordi at vi måtte se værkstedet herinde. Selvfølgelig. Tak for indsatsen. Så, det var slet. Ja. Vi ses. Det gør vi. Hej. Så vil jeg se, om jeg kan finde John. Ja. Ja, det var alt, hvad vi havde fra Danmarks Industrimuseum. Vi fik mødt John. Vi fik en grundig rundvisning i samlingen, og der er stadigvæk noget gemt til dig, der sidder derhjemme, som måske kunne have lyst til at kigge forbi. Vi vil i hvert fald sige tak for nu, og det kan være, vi ses igen på gensyn. Velkommen til Periskop.
Vi befinder os i dag i Horsens. I Horsens, der kan man komme i fængsel. Men det skal vi selvfølgelig ikke. Satans! Okay. Det var rigtig god. Ja, det var den sjov. Ja, skal jeg lige tage om igen? Hej og velkommen til Periskop. Vi befinder os i dag i Horsens. I Horsens, der kan man komme i fængsel. Men det skal vi selvfølgelig ikke. Vi skal ind og se Danmarks Industrimuseum, som er et af sit... Fuck. Det var noget fucking vrøvl. Jeg bliver nødt til at lave det. Ja, det var alt, hvad vi havde fra dansk... Jeg skal lige sige, jeg skulle sige Danmarks Industrimuseum. Danmarks Industrimuseum, for helvede. Godt. Så tager vi lige en om. Her der kan du se, jeg kan lige tage den frem, for man kan se, hvad kul er for noget. Det er, altså, det er så det, man fyrer med i. Det er så det, man fyrer med i. Det er det, man fyrer med i komfuren. Vidste du, at de fleste ulykker i kryds kunne undgås, hvis vi bruger bare 2 sekunder mere på at orientere os? Men hvad skal der til, for at vi husker det? Skal vi se en ulykke? Skal vi se blod? Eller skal vi bare se det på de sociale medier? Er du der? Er du der? Kom, hallo? Skal vi skrue op for dramaet? Måske vi skal bruge en dyb og sexet stemme. Eller skal vi vise død? Skal vi bruge humor? Skal man bruge 2 sekunder, hvis man er på en ethjulet cykel? Eller se, hvordan det påvirker familien. Vi kan også bare vise, hvordan det kan ende. Så hvad skal der til, for at du orienterer dig 2 sekunder mere i krydset?